Så er jeg oppe i min lejlighed. Jeg har helt glemt, at jeg skulle vaske tøj. Så jeg glemt mit. Jeg var jo lige i går, så jeg glemt mit vasketøj nede i min cykelkælder. Så det må jeg da være med. Kan så gemme den pose her. Til vasketøj. Det er det tøj, jeg går og bruger nu. Jeg har ikke rigtig der et par underbukser tilbage. Og 3, det er så 2X, 2X large. Så. Men jeg vil cykle afsted. Jeg har nogle underbukser, jeg fandt med en rygsæk, så de passer. Nej, fordi det er sådan nogle, der er en meter brede. De er jo helt meter brede. Så jeg har skraldenøglen nede i min lomme. Så må de gå, jeg kan ikke bære det der på en gang, tror jeg. Så må de gå to gange. Så de skal ned og om en time. Kvart over et, der er sådan noget hen, der er putt vasketøj i tørretrummet. Der er nogle videoer op lige der. Der er en, jeg har glemt. Jeg har glemt at putte nummer 259. Glemt at putte op lidt. Så der er 60 og 61, og så to mere der. Men det er jo så, der er ikke nogen, der gider at se. Men det er jo historien om mig, hvordan mit liv ender her i den her lejlighed. Og så er det ikke sikkert, at jeg kommer tilbage hertil. Jeg vil gerne flytte. Jeg har været her mange, jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle være her. Jeg kender ikke nogen. Altså, når jeg kommer tilbage hertil, så er min husleje steget 30-40%. Så kan jeg lige så godt bo og flytte til en lejlighed, der er en dyre 2.000 kroner om måneden dyre. Jeg har det lidt varmt, så jeg er nødt til at komme ud af døren nu, fordi jeg er meget overvægtig, jeg har tøj på og sveder. Så jeg vil lige komme ud og få smidt det ud. Så vil jeg lige søge til lige efter to cola og en pose slik 12 kroner.